Ja, så fik man så lige en dukkert i Dneprfloden, og det er den tredje længste flod i Europa med sine 2.200 km. Vi er ved byen Kiev. 3 millioner indbyggere. Det gør det den syvende største by i Europa. Og det er selvfølgelig hovedstaden her i Ukraine, som blev selvstændig nation i 1991, da Sovjetunionen kollapsede. Kiev, det er en vigtig center for industri, videnskab, uddannelse og kultur her i Østeuropa. Men Kiev, som i øvrigt er venskabsby med Odense, det er også en flot og charmerende hovedstad med imponerende kirker og katedraler og masser af kulturelle, historiske seværdigheder og tilbud. Og det er billigt at shoppe her, især guld. Og så er det også billigt med det offentlige transport. En billet til metroen koster 2 kroner. Her bagved mig, der ser man Motherland-monumentet, som rejser sig flot med 102 meter højt op. Og det gør den jo faktisk større og højere end Frihedsgudinden i New York. Motherland-monumentet blev bygget af russerne som en hyldest til krigsheltene i Fædrelandskrigen fra 1941 til 45. Og videre her bagved mig, ja, der ligger det flotte Persjersk Lavra munkekloster, som er bygget helt tilbage i 1051. Her fra Kiev, ja, der er der også mulighed for at tage på tur til atomkraftværket Tjernobyl, som jo den 26. april 1986 nedsmeltede og forårsagede en kæmpe forurening. Kiev her, det blev ikke ramt. Vinden, den var i nordvest, så det var Hviderusland, og det var meget Vesteuropa, der blev ramt. Men Kiev her, det slap altså. Heldigvis for det. Men Kiev her, en smuk by, en spændende by, og bestemt et besøg værd.